nu, vi ikke må sige noget til nogen. Heller ikke til vores forældre. Nej, du hører det selv med Tip, oldemor. Ingen må vide det. Lad os komme afsted. Ha' det godt. Farvel, Martin. Hej. Det var vildt i går. Pas på, der er ikke nogen, der hører dig. Husk nu vores aftale. Skal vi være sammen i dag? Jeg hører lige om Martin vil med. Ja, god idé. Hej Martin. Det er Emilie. Vil du gerne i skoven med mig og Sofie? Spurgte din lille søster, hvor du var henne i går. Du sagde ikke noget, vel? Okay. Så må du hellere snitte afsted. Vi ses. Kom så, lad os cykle. Stenen. Jeg var oppe og klatre på den. Jeg ved om det der rokkesten. Lad os prøve at se, om den kan rokke. Wow. Jeg ved, om det er den her sten, vi Tip-oldemor snakkede om. Det kan godt være. Så det er en af de 4 spor til at finde skatten? Ja, det tror jeg. Men hvad gør vi så nu? Finder skatten selvfølgelig, og jeg vil være med. Nej, gå hjem, Isabella. Ellers slaget til mor og far. Det går ikke. Ingen må vide det. Kan hun ikke bare være med? Så skal du også høre efter, hvad vi siger. Ja, det skal jeg nok. Fortæl mig noget mere om skatten. Har du fulgt efter os, eller hvad? Ja, fordi Martin gør ikke at fortælle det her. Hej børn! Hvem er du? Jeg er skovfoden, og jeg er den, der holder øje med skoven. Det er en flot sten, ikke? Jo, det er det vel. Det er en langdysse. Et flere tusind års gammelt gravsted. Men hvad laver I her? Ikke noget særligt. Vi leger bare. Så langt ind i skoven. Pas på, ikke fare vild. Det kan jo hurtigt blive mørkt. Nå, men jeg løber videre på min tur. Var han ikke lidt mærkelig? Der var noget, han ikke fortalte os. Kom. Klokken er faktisk ret mange. Vi skal til hjemme nu.
hvor vi er. Martin prøver at kigge på kortet på din telefon. Okay. Der er ikke noget signal. Så kortet virker ikke. Er vi så fra væk? Tror jeg. Jeg tror, vi blev lidt herhen med vilje. Hvad skal vi så gøre? Vi må gå videre og se, om vi kan komme ud af skoven. Se, der er en hytte. Skal vi så blive her? Ja, det er vi nødt til. Men jeg tror, vi kan få gang i bålet så, fordi så er der noget lys til det der virkelig mørkt. Kan en tændstik bruges? Ja da. For det ligger lige inde der. Ja. Dejligt med lidt varme. Du kalder nogen? Jeg har ikke nogen kat. Det er Erik. Har du nogen kat? Ja. 2. Hedder Bella Jasmin. Vi hører en rigtig sjov vildhed. Ja. Okay. Der var gang 2 baller. Så sagde den ene balle til den anden. Skal vi ikke bare være venner? Nej, der er blevet for meget lort imellem os. Hvad er det, hvis man deler det, så er det ikke det er min. En hemmelighed. Ja. Jeg kan ikke lide den her skov. En af os burde holde vagt. Jeg skal nok starte med at holde vagt. Okay. Der står, Sofie, giv mig hele ramsen fra din tipoldefar, og I får jeres veninde tilbage. Med mig i morgen ved Jettehøjen, Stuehøj i Ølstykke kl. 12. Det er underskrevet med stort S. Hvad skulle det være? S. Det kan stå for skovfugl. Ja. Skal vi virkelig sige ramsen til ham? Ja, vi kan ikke have, han har Emilie. Så han tror, at ramsen kommer fra min tipoldefar. Det må betyde, at han ved, at røverne ville tage skatten fra ham. Og måske ved han, at min tipoldemor aldrig har fundet skatten efter hans død. Jeg fik en besked. Virker din telefon så igen? Kan vi finde hjem? Ja, det kan. Så lad os gå. Hej. Hvis du snetter rundt om den vej og op på højde på Fri og Emilie, så går mig og Martin op og snakker med skovfugl. Okay. Ses. Hej.
Nå, der er I. Hvor er hende den sidste? Hun er derhjemme. Er du okay, Emilie? Ja, okay. Giv mig jeres oplysninger om skatten. Hvorfor er du så interesseret i Ramsen? Nu ikke så næsvis. Vil jeg have Emilie eller hvad? Hvordan kan vi vide, at du slipper Emilie fri? Det kan jeg heller ikke. Men hvis jeg får jeres oplysninger, ved jeg, om I lyver eller ej. Hvis I ikke lyver, så slipper jeg hende fri på jeres ord. Du kan også give os Emilie først, så giver vi dig Ramsen samtidig. Emilie bliver hos mig, indtil I er klar. Prøv at snyde mig. Nej, han er for farlig. Han tager os fra dig. Kom. Kom tilbage, når I er klar til at give mig oplysningerne om skatten. Det lykkedes ikke at befri dig her på højen. Hvad for en høj? Duehøj hedder den. En jættehøj, som i gamle dage blev brugt som gravhøj. Vildt, så må dette være et af sporene fra Ramsen. Hvad? Den høje mørke stue. Det er her. Hvad snakker I to om? Hvad er de mon ude på? Tag nøglerne! Jeg vil holde dem så meget. Gå! Nej, tag koordinaterne. Okay, hold ham. Jeg har koordinaterne. Kom, løb! Skynd jer! Skynd jer! Det var vildt i går. Der skete en masse. Ærgerligt, at Martin er syg. Nu mangler vi kun 2 spor i Ramsen. Tror du, vi finder din tipolde fra skat? Det går meget godt, men hvis skovfrøden ikke var der, så ville det være meget nemmere. Kan du vide, hvor han vidste noget om skatten fra? Tror jeg, han har fået sporene fra røverne dengang? Det kan være, at Ramsen også er gået i arv til ham, ligesom den er gået i arv til mig. Men de 2 sidste spor. Graven var grundlovens grundlægger og Ganløse Hyldesten. Hvor må det er? Nu må vi hellere gå ind i ringen. Nu har vi fået det 3. spor til Ramsen. Det gør det fremad. Tænk, at vi skal få det næste spor til Ramsen i skolen. Graven for grundlovens grundlægger. Det var så Frederik den 7. Og han ligger så begravet i Roskilde Domkirke. Skal vi tage derned? Ja. Kom.
Jeg tror, det er den der. Jeg tager lige koordinaterne. Så, jeg synes, det er ikke skønt at slå. Ja. Det kan være, min mor ved noget. Hvad cykler hjem? Hej mor. Ved du noget om gamle bygninger i Ganløs? Det er til en skoleopgave. Så det var Lokalhistorisk Arkiv i Ganløs. Så de kan altså hjælpe os med det. Tak, mor. Farvel. Ja, det kan vi godt. Jeg har lige låst arkivet af, så hvad kan jeg hjælpe jer med? Vi leder efter nogle oplysninger om en sten. Den har vi en del af. Så nogle bestemte sten, du mener? En hyldsten, som har noget med Ganløs at gøre. Den har vi kun en af. Den står lige herhenne. Det er så her stenen står nu. 5. juni 1849. Minde om Frederik den 7. grundlovens giver. Folkets kærlighed, min styrke. Rejst af kommunens beboere 5. juni 1878. Ja, den har lige fået tegnet sine bogstaver op, så var det lidt svært at læse. Hvad mente du med det her sten står nu? Den har ikke altid stået her. Da Lyngevej og Hesselvej skulle udvides, så flyttede man sten. Vil I se, hvor den har stået? Ja, så det er derfor, skovfogeden ikke har fundet skatten, fordi han har ledt det forkerte sted, selvom han har fundet hele ramsen. Kan du vise os, hvor den stod før? Ja, selvfølgelig. Kom. Lige derude stod den. Så nu er det sidste koordinat taget. Så, der. Vi ved, hvor det er. Det er lige nærheden. Kom, lad os cykle. Vi skal lige spørge Martin, skal vi have den. Jeg er rigtig. Hej. Vil du med ud og finde skatten? Vi ses. Hej.
her sten! I krigens mørke tid skar man tør med flid. Vi dane fæ og varme fik ved hjælp af skovens blik. Hvad betyder det? Det betyder, at skatten har ligget her, og den er fundet 1942. Nå, så det var Växjöhjelmene, der var skatten. Det er jo noget helt specielt. De er jo på Nationalmuseet nu. Men hvis det var din tipoldefar, der gravede skatten ned her, har du så ikke lyst til at se den? Jo, det vil jeg gerne. Vil I med? Ja. Lad os gå ind i toget. Ja, det kan vi godt. Skal vi sidde her? Ja, god idé. Ærgerligt, at Martin er syg igen. Ja, det er det. Der står her, at de er 3.000 år gamle, og de er lavet af bronze. Tænk, din tipoldefar gemte sig i jorden. Det er vildt, man kunne lave sådan noget i gamle dage. De er jo helt vildt flotte egentlig. Mm. Men I mangler stadig et øje. Man har aldrig fundet det. Det var godt, at røverne aldrig fandt det. Så havde vi måske aldrig set dem her. Så det er en af de 4 steder, hvor skatten... Nej, det er jo. Var det, hvor skatten er gemt, eller? Så langt inde i skoven. Pas på, I ikke falder vild.
falder vi. Bare prøv. Kig på hinanden. Hvis du snetter rundt og besvimer, så Ja. Emilie. En gang til. Du kan også få Emilie først. Jo. Okay, nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Det er det der, Du kan også hive os, Emilie, først. det er det der, siger det så mange gange i træk. I krigens mørke tid skar man tør med flid. Vi danfæ. En gang til. Er der nogen andre, der vil prøve? Jeg vil godt prøve. Ja, men skal lige sige, hvad du skulle sige, Ja, det er det. hvis der er. De er jo noget helt specielt, men... Skal du lige hive lidt op i mit papir her? Lige bare lidt. Ja, tak. De er jo noget helt specielt, men er nu på Nationalmuseet. Siger han skuffet og går. Ja. Skal lige have 4 til at rykke herover af. Bare lige lidt, så I kommer ind i billedet. Ja. Yes. I